Så er der nogen, der siger, tilbyder at lave en videoskærm, så jeg kan se, at der ikke er noget snyd i det her, ikke også? Hvis man har kontaktet mig, det er jo mit eget ansvar, om jeg gider, om jeg virkelig har så lidt, om jeg virkelig slet ikke har noget liv, siden jeg overhovedet svarer på alle mulige henvendelser, fordi det er jo bare statistisk, altså dem, det er dem, der keder sig mest, der overhovedet siger hej, ikke? Så kan man tilbyde lige at tale med mig, så vi kan få afmystificeret, ikke? For gang nummer 100, når der igen er en eller anden underlig, ukendt person fra enten en, fra et andet land, eller i hvert fald en, også en såkaldt hvid mand med dansk, men udenlandsk engelsk talende et eller andet, som bare sidder og siger hej med en eller anden smøg, og så har snydt igen. Altså, det var sådan, skal vi lige afmystificere igen? Altså, der er nogen, der sådan har sådan en eller anden, hvor længe bliver den her figur ned, ved med at falde ned i det her, sådan, det her sådan, spillebrætshul, gør den det igen? Sådan, for det er okay, hun. Confident sexy lady eller guy, altså det må være, altså ikke nogen interesser, du har, ikke sådan. Så synes de jo bare, det er ekstra sjovt, ikke sådan. Okay, og det sidder du og belærer folk, ikke? Hvor er du så selv henne? Altså, hvor er du henne selv så? Du tænker sådan, nej, for det er, skal vi se igen, om vi får den her dumrian til at falde ned i den her brætspilshul igen. Sådan, okay, men du holder øje med, hvem der falder ned i det her brætspilshul, og hvad du selv for den person. Altså, du gør aldrig sig grin, fordi du selv, altså, det er sådan, hvad får du ellers tiden til at gå med? Generer andre? Nå, okay, sådan, vi har noget til fælles, vi har det lige lidt, det er okay. Og det, sådan, det tror jeg måske også, at nogen, jeg kritiserer folk, der ikke gider at snakke med mig, og jeg snakker med dem, jeg tror, jeg gider snakke med mig, som ikke gider alligevel, fordi det var sådan soulmate, så havde twin flame eller andet, og det var, jeg er lige så desperat og ulykkelig og bekræftelsesyg og ensom som dig. Jeg var bare på den anden side, ikke? Det var hjælp. Hjælp og hjælp og hjælp, ikke? Sådan, du ville bare ringe. Jeg synes, du kan sgu have været lidt dygtig til at lave det op på billeder eller andet, ikke? Nå, det er sådan nogle, amerikanske spioner, de sidder over på sådan et eller andet, de sidder ind i sådan en eller anden, det er sådan noget ret hejvalg, det er for NASA. Wow, gider de virkelig det? Finally fandt ud af virkelig noget værd, altså at man sidder rundt omkring i alle mulige, på alle mulige rumstationer i hele verden og holder øje med mig. Og ja, du er galt, endelig var jeg noget, ikke?